Hej og rigtig hjertelig velkommen til. Jeg har rullet den her video før, og jeg tror lige, jeg vil give jer en overraskelse. 2 sekunder. Jeg skriver lige teksten her. Jeg viser den ikke lige nu, men jeg skriver den nu. Så hvis I kan kende det, jeg skriver, så er I fucking gode. Ja, hvis du kunne noget at skrive om, det kunne også være en god idé. Er I klar til at se det mest overpowered, jeg nogensinde har prøvet? Eller på en måde, men det ser ikke til nogen. Men er I klar til at se det, der faktisk har fået mig til at fuck det helt op, skulle jeg til at sige. Jeg har lavet den her vlog før. Og det var på det tidspunkt, hvor det er efter Abu. Og at spillet, det var fucket op. Det her spil, mine damer og herrer. Watch Dog. Jeg har ikke spillet det lige siden jeg har lavet den vlog her. For sidste uge, det er fucking lang tid siden jeg lavede den video. Og jeg skal lige i perspektiv igen. Der er ikke endnu. Skal jeg bruge den her? Så er den i fokus. Er den ikke? Sådan der, nu er vi i fokus. Yes, vi er i fokus. Men det her spil, det er Watch Dog. Jeg har ventet utallige af updates på, at det her fucking virkede. Og der er utallige af updatings i det her spil. Og ingen har været den fejl, der faktisk har været den del i, at man ikke kunne komme videre i en episode. Eller, det vil sige, mission 3. Så det blev til noget. Så derfor, så er det sådan, at den her tekst, som jeg vil vise nu, det er det her. Ja, den fucker så lige op, den kan jeg se. Har vi den overhovedet nogen steder? Ja, den er herude i siden, kan jeg se. Er I klar til at se det amazing? Hvis I kan få fat i den, kunne også være fedt, men det kan jeg åbenbart ikke. Kan jeg rykke i den? Kan jeg ikke? Nej, jeg skal lige redigere screen. Kan jeg ikke? Nej. Så er det noget til at processere. Det var så ikke de cam, jeg skulle ind under. Det var tekst. Hvorfor fuck er den derude? Lad være med det. Gør den nu gå back up. Åbn nu din fede navn, mand. Hov, nu kommer jeg til at... Ja, det er noget. Tukker teksten, eller kameret fra i stedet for teksten. Det er man sgu aldrig som brød for. Kan man sige tykkelse? Ja, det... Så bred den er den på den, ikke? Altså. Så lang er den, ikke? Der er noget ordentligt guf. Størrelse. Ding, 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 ding. Hvorfor fuck er den derude? Kan jeg... Hvorfor kan jeg få det lort frem? Altså seriøst. Altså hvad fuck er det for noget? Nu vil jeg endelig have den her tekst frem, og så sker det her pis. By the way, jeg kan også lige fortælle jer nu allerede, at den video med Minecraft er min let's plays fra min server. Der har jeg været død. Og det vil sige, at alting fra min Minecraft 1.7.2 HD let's play, eller Minecraft HD let's play, den er fucked. Det må være sådan, at jeg kommer til at lave en ny display. Jeg har mistet mine ting. Jeg har mistet mit spawn. Jeg har mistet alt min good shit, jeg havde på mig. Og så jeg må nødt til lige at finde ud af, hvordan fuck jeg får alle de her ting frem igen og sådan noget. Så det er virkelig nederen, men sådan er det altså. Men kan jeg lige prøve at skrive det igen, det her, og skrive OK her? Det kan jeg ikke, nej. Jeg kan ikke engang trække i den. Okay.
By the way, det musik, der er i baggrunden, det er den, jeg faktisk bruger til min... Jeg tror faktisk ikke engang, der er noget. Fuck, hvor fedt. Jeg har ikke en skid musik, by the way. Og jeg ved godt, jeg er kommet ned på de der 3 likes, eller hvad jeg nu er kommet op på, af hvad jeg skal forholde mig til med min outro, hvordan jeg har lavet den. Og der kommer der muligvis et klemt af på et eller andet punkt, hvordan jeg har lavet den. Lige pt. Så har jeg sgu ikke rigtig tid til, hvordan jeg viser jer, hvordan jeg gør det. Så derfor så er det sådan lidt... Det er sådan lidt nødvendigt. Nå, det jeg i hvert fald har skrevet på den her tekst her, det var... Watchdog virker. Det er det. Andet har jeg sgu ikke sige. Det vil sige, at jeg kommer til at filme Watchdog på et tidspunkt, og det er pisse fedt. Så det er stort set det. Så det var egentlig det. Hvis jeg har nogle problemer med, at jeg har fundet ud af, den der exit-knap, hvor man skulle trykke escape, hvis der var et eller andet exit-knap, det kunne man ikke. Så derfor skulle man trykke, altså have den her mission her fremme, så hvis der er folk, der har problemer med det, så viser jeg det på et eller andet tidspunkt i enten, hvad hedder det, optagelsen med, hvad hedder det, Let's Play'en med Watchdog, og det vil jeg vise fremover, og fremover, men den, hvad hedder det, episode i Let's Play'en, det vil sige episode 4, regner jeg med, der kommer der simpelthen en video ud med, hvordan og hvorledes jeg har fået det til at virke, så i hvert fald sige tak fordi du med, jeg er i hvert fald kusik.dk, og jeg ved ikke, hvordan man får de der ting frem med det, hvad man kan gøre sådan, at man trykker på den forrige video, eller man kan komme direkte ind på videoen. Udover at man bare skal trykke min kanal ned under, og så bare sige, nå okay, vi trykker bare på en kanal, og så går vi ind under og finder den her outro, som man har lavet her. Men sådan er det ikke. Men i hvert fald, det er faktisk med, jeg er kusikum.dk, husk at dele likes, hvis du husker det til. Ja. Jeg må virkelig holde ned til at holde pause i det her, pis. Jeg er kusikum.dk. Husk at dele og subscribe, hvis du har lyst til det. Vi ses meget snart i næste episode. Eller... Gaming-vloggen her. Vi ses.